Hej venner, og velkommen til endnu en Pokémon-video. I den her video, der skal jeg åbne de helt nye Pokémon-kort, som hedder Shining Fates, som er dem, jeg har åbnet med Christian også i den sidste video, vi lavede sammen. Den her video var sygt meget en rutsjebanetur for mig, fordi jeg sad bare tiltet for hårdt over, at jeg bare fik lortekort. Men senere i videoen, der får jeg faktisk nogle af mine Chase-kort, og det blev mega nice. Det var en total rutsjebane. Så velkommen til videoen. Håber, at I synes, den er hyggelig. Pet. I dag, der skal vi åbne Shining Fates pakker. Vi har 5 af de her Pikachu Shining Fates pakker, som vi skal åbne i dag. Og jeg elsker det her sæt. Det er sådan bare gået hen og faktisk er blevet et af mine favorit-sæt ever. Vi åbnede 20 i den der sidste video med Christian. Hvis I ikke har set den, så er der et kort til den heroppe et eller andet sted, hvor I kan se, at mig og Christian, vi åbner 20 af dem her. Og det fede ved Shining Fates, det er simpelthen, at der er 2 sets i et. Der er main-sættet, der består af sådan noget 72 kort, og så er der Shining-sættet, som består af 122 kort. Og det, der er koren ved det, det er, at Shining-kort... Lad mig lige forklare det her. Se, det her, det er det almindelige sæt. Dem er der 72 af, så det er ikke så mange. Men så er der nærmest et sæt mere, og det er simpelthen Shiny-sættet. Og det starter her, kan I se. De ser alle sammen sådan der ud med den der baggrund. Dem er der 122 af. I kan se, der er rigtig mange. Det vilde ved det, og det lidt kogeren ved det, det er, at i hver boosterpack, der er der kun, eller max, et af de her kort. Og du skal være heldig, hvis der er et. Jeg tror, i alle 20 pakker, vi åbnede i sidste video, Christian og jeg, der fik jeg måske 5. Så en fjerdedel af pakkerne var der en Shiny i. Så hvis du vil have et fuldendt sæt i Shining Fates, så kræver det kraftdimer, at du bruger nogle penge. Fordi at det er et vanvittigt sæt. Det er i hvert fald et sæt, der er rigtig fedt at åbne, fordi at der er så mange kort, man vil blive glad for at få. Så derfor elsker jeg det sæt. Men det er også lidt nøjere, at man skal bruge så mange penge på det. Men vi har i hvert fald 20 mere pakker, vi skal åbne i dag. Chase-kortene består af Shiny Charizard V-Max, Shiny Toxtricity V-Max, Lapras V-Max, og ellers bare alle Shiny-kort, der er. De er bare mega fede at få. Og så er der også nogle Gold Cards. Der findes 2 Gold Cards, og de er også rigtig fede at få. Men skal vi ikke bare komme i gang? Så i sådan en V-Box, der har vi selvfølgelig 4 Shining Fates Booster Packs. Så dem lægger vi til side. Og så har vi vores Pikachu Jumbo-kort, V-kort. Rigtig smuk kort. Dem er jeg begyndt at samle ret meget på. Jeg har fået en mappe og sådan noget. Den behøver jeg ikke at tage ud, den her. Men vi har vores Pikachu V-promokort også. Så jeg får lige åbnet alle pakkerne, og så får vi gjort klar til at få åbnet alle dem her. Så har vi fået udpakket vores 20 Shining Fates pakker. Og hold kæft, jeg glæder mig. Vi håber, at vi får fat i vores Charizard V-Max, eller vores en af de 3 Amazing Rares, eller noget Toxtricity. Ej, helt klart helst Charizard, men også bare så mange. Det det fede ved de pakker her, det er, bare du får en holo, så er du glad. Men lad os få fat, eller få åbnet den første Shining Fates Booster Pack. Og et hvidt kodekort. Men det kan man ikke... Det skal lige siges, i de her pakker, man kan ikke stole på kodekortene, fordi at der er hvidt kodekort i alle sammen. Så tit, så er det allerfedeste kort i det her sæt, det ligger faktisk anden sidst. Så hvis man kører for to the middle, så ligger det fedeste kort nok lige her. Det er ikke altid, man nogle gange gør det. Så jeg tænker faktisk, vi gør det på en lidt sjov måde. Vi kører 4 ud her. Så tager vi og lægger det her. Nu bliver det lidt for forvirrende. Og så kører vi det bag det her. Og så lad os se, hvad der sker. Så nu har vi lige byttet om på de 2 bagerste. Okay? Cacnea, Chewtle, Eevee, Nickit, Horsea, jeg kan mærke noget fedt i den her, Darkness, Luxio, Dartrix, en af vores rare er, ej okay, Birdkeeper fuller, fuck, okay, Bird, fucking anti, Birdkeeper fullart, sygt glad for, jeg elsker fullart supporters, det er mega nice, og Galarian Weezing, den har jeg allerede dog. Den fik jeg i sidste video, men det er fint. Det er fint. Lad os lige få den her i en lomme. Whip. Har I fået noget sygt? Er der nogen ude, ude på tuben, der har åbnet de her Shining Fates pakker? Og i så fald, har I fået noget... Har I fået noget fedt, eller hvad? Jeg blev lidt skuffet over min sidste pack-opening, men jeg bliver ved, fordi jeg ved, der er nogle så fede ting at chase i det. Så lad os håbe, at vi får noget af det i dag. Rowlet, Trapinch, Leaf Energy, Gym Trainer, Floatzel, Rusted Sword, Busted Sword. Og prøv at se, det er derfor, det her havde været det bæreste kort, hvis jeg ikke havde gjort, som jeg gjorde med kortene her i starten. Så vi slutter af på... Ej, okay, det var fandme en whack pack. Okay. Det, der er med det sæt her, det er, at man
Det er helt klart mest de to sidste, der betyder noget. De andre betyder faktisk ingenting, fordi man får så mange af de samme kort, fordi der kun er 72 kort. Så det er helt klart de sidste, der tæller lige meget hvad. Water Energy, Gym Trainer, Twoggy, Floatzel og Buzz's Order og Horsey. De to pakker har været rigtig whack, men det kan være, det bygger op, og vi får det bedste til sidst. Det kan man jo håbe på. Whistle, Yanma, Cravench, Nicket, Gossifleur, jeg kan stadig ikke sige det navn, Metal Energy, Tropius, Cramorant, Rusted Sword, Yanmega og Twoggy. Vi har ikke fået en eneste shiny endnu. Hold kæft, nogle lortepakker indtil videre. Chewtle, Nicket, Krookie, Yanma, Psychic, Luxio, Twoggy, Rusted Shield. Hvis jeg får en busted, nej okay, en Rillaboom, fint nok. Jeg har allerede den her, men fint nok. Og Eldegoss, hold kæft, mand. Vi har kun fået Full Art Birdkeeper endnu, og det er altså ikke sådan, det er fedt at få, men det er altså langt fra det fedeste at få. Vi vil sgu gerne have de der shinies. Jeg mangler så latterligt mange shinies, og I kan godt se, hvis der er 122 shinies at få fat i det her set, og jeg ikke har fået et eneste på alle de pakker, jeg har åbnet nu, ikke? Så bliver det fandme svært. Og jeg tror heller ikke, der er en shiny i den her. Man kan nogle gange mærke, hvis der er en shiny. Q-Fint, Groogie, Whistle, Yanma, blablabla, Elgos, Dartrix, Luxio og vores rare. Okay, sygt nok. Den har manglet faktisk, så det er fint nok. Decidueye og... Man kan håbe på, at der bare kommer et eller andet, der bare blower det hele væk lige pludselig. Men indtil videre, der har det godt nok været skåret. Det er et svært sæt, det her. Cacnea, Chewtle. Og I kan godt se, at der er rigtig mange af de samme kort, fordi der er så lidt i sættet. Det er sådan lidt... Man bliver ikke rigtig overrasket. Jeg tror, jeg kan se noget rigtig sejt. Torgy, Crobat, VMAX, sygt. Og Reverse Holo Celebi. Det er faktisk også ret cool. Det er en nice Pokémon. Så fin pack. Fin pack. Men igen... Jeg har ikke fået en eneste shiny endnu. Og det var også bare i sidste video, ikke? Med, hvor Christian var med. Der var det også bare Christian, der fik alle shinies. Fandme øv. Så shinies, det er åbenbart ikke noget, som, som skæbnen gider at give mig. Men sådan er det jo. Cacnea. Shinx. Nicket. Rowlet. Trapinch. Psychic. Rotom. Jeg ved ikke, om man siger Rotom, eller hvad man siger. Rusted Sword. Floatzel. Kan vi få vores første shiny her? Vi har en Manaphy. Ej, jeg tilter helt. Det var det, altså. Der er aldrig noget midt imellem, føler jeg med mig. Det er sådan, enten er jeg sygt heldig, eller også er jeg bare sygt uheldig. Der er ikke sådan, jeg kan ikke bare være standard, når det gælder held. Det er så nederen. Groogie, Trapinch, Yanma, Coffin, Pego, Cramorant. Lad os se, kan vi få en shiny? Efter Manaphy her? Nej. Vi har ikke fået en eneste shiny, og vi har åbnet alle dem her. Okay, den her skulle være vores shiny, hvis den er der. Og det kunne godt føles som en shiny. Chewtle, Eevee, Water, Cramorant, Rusted Shield, Eldegoss, Buzz's Order og en shiny! Se, det her, det er et shiny kort, og det er rigtig fedt. Fuck, jeg er glad. Men, men det er sådan, jeg er så meget nedtur over, hvor mange kort vi har trukket nu, uden at få en shiny, at det ikke sådan helt opvejer den nedtur, jeg har på. Det skulle næsten have været noget sejere shiny, før jeg havde haft helt optur på. Men okay, sådan her ser shiny kort ud. Det er vores første shiny. Jeg har det ikke i forvejen, så nice nok. Fedt, nu kører vi. Lad os håbe på, at det bare bygger sig op fra nu af. Totalt dramaturgisk video, det her faktisk, hvis det bare bliver godt fra nu af. Vi connecter med berettermodellen her. Igen føles det som en shiny. Igen føles det som en shiny. Yanma, Mopeko, Chewtle, Eevee, Horsey, Water, Dartrix, Eldegoss, Luxio, Celebi og en shiny Blipbug. Let's go. Jeg kan faktisk ikke huske, om Blipbug er en af de få shinies, jeg fik i sidste video. To shinies i træk nu. Lækkert nok. Groogie. Spinarak. Jeg tror... Okay, mit gæt lige nu, det er den bagerste her. Det er bare en regular reverse holo, og så ligger det fede faktisk anden sidst her. Måske en full art et eller andet, men ikke en shiny, tror jeg. Cramorant, Tropius, Rotom, og en, ja, som jeg sagde, en full art, eller hvad fanden man kalder de her, Greedon V, og et regular reverse holo. Ikke nogen shiny her. Lad os bare lige se, hvad vores reverse holo er, eller hvad? Skal vi? Ja. En Thievul. Shinx, Horsey, Yanma, Pego, Coffin. Der kan stadig ligge noget sygt til sidst her. Hvis det er bare en Buzz's Sword, så slår en koldbøt. Rusted Sword, Rotom, Eldegoss. Okay, Frostmoth. Okay, jeg tror, jeg har den her allerede, men fint nok. Vi fik da i det mindste en eller anden form for holo. Mopeko, Chewtle, spændingsmusik, Nicket, Groogie,
Yanma, Leaf, eller Grass, Rotom, Rusted Shield, Eldegoss, Yanmega. Oh, vi får vores Lapras Shiny V-Max. Det er en af de min chase kort. Sygt, mand. Åh, jeg bliver sådan helt... Jeg var lige ved at fortryde alt, hvad jeg havde sagt med, at det her var et fedt sæt. Men så får vi vores Lapras V-Max. Ej, hvor er det rart. Mopago, Cagnia, Horsey, kom nu. Q-Fint, Tuttle, Water, Rusted Shield, Floatzel, Twoggy. Den her har jeg to af nu. Sygt. Mega fedt kort. Mega, mega fedt kort. Kæft en fed pack, fordi bag her... Der har vi en Amazing Rare Reshiram. Sygt. Ej, en fed pack. Den her, den har jeg pullet to gange nu. Den ene gang, der blev jeg bare nødt til at give den til Christian. Den her, den har jeg også to af nu. Fuck, en fed pack. Woohoo. Kæft. En rushebane, den her pack-opening. Så endelig fik vi en Amazing Rare. Vi har fire packer tilbage. Hvad har vi? Vi har to Charizard, så lad os starte på en Charizard. Slut på en Charizard. Vores Reverse Holo er en Professor's Research. Den gider vi simpelthen ikke gemme til sidst. Og Snom, Trapinch, Nicket, Whistle, Jinx, Metal, Rusted, Eldegoss, Dartrix og Delmice V. Lækkert. Fint nok med et V-kort. Trapinch, Jinx, Rowlet, Eevee, Opeko, Psychic, Eldegoss, Dartrix, Luxio, Indeedee, det har jeg faktisk ikke, det her kort, nice, og Reverse Holo Grookey. Vi har fået nogle ret fede kort, men jeg ved fandme ikke, om... Jeg synes sgu ikke, pulsen sådan har været der. Vi har fået en Lapras VMAX og sådan noget, det er meget nice. Men vi har virkelig brugt mange penge på alle de her kort, så det er også sådan... Ikke helt worth it, synes jeg, i forhold til, hvor mange penge vi faktisk har brugt på det lort her. Jeg tror, der måske... Jeg er faktisk lidt i tvivl her. Jeg tror, der er en Shiny Bears der. Jinx, Rowlet, Eevee, Mopeko, Whistle, Fire, Cremorant, Rotom, Rusted Sword, Celebi, og en Shiny Galarian Surfage. Så en Shiny mere. Det er lækkert. Ned med den. Så vi har faktisk, hvad har vi fået? 3-4 Shinies nu. Den ene af dem er Full Art. Det er sgu meget cool. Altså, men prøv lige at overveje. Vi har en pack tilbage. Vi har åbnet 19, 20 efter den her. Og vi har kun fået, men det siger jeg altså bare i sammenhæng med, at der er 122 for at få et fuldt sæt. Vi har altså kun fået 4 Shinies ud af 122. Og vi har åbnet packs for... Ja, hver V-box har kostet nok 200... Lad os sige 250 for at sætte det lavt. Og vi har åbnet 5 af dem. Så 1250 kroner har vi brugt, og vi har fået 4 fucking Shinies. Ikke engang tæt på et fuldt sæt. Det er virkelig, virkelig vanvittigt. Jeg er bange for den sidste pakkeskuffer. Men lad os prøve at se. Jinx, Rowlet, Eevee, Mopeko, Whistle, Metal, Dartrix, Ball Guy, Team Yeltsin, Volcanion, som vores rare, og en Grookey. Okay, jeg ved, altså, jeg er sådan lidt... Jeg kan mærke efter den her video, jeg er sådan lidt mere... Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om sættet, men det er jo nok mest, fordi jeg elsker sættet så meget, at jeg bliver sådan ekstra skuffet. For jeg synes, der er nogle mega fede kort, men hold kæft, de er svære at få. Og jeg synes måske, det er lidt voldsomt, at der er flere shinies, end der er almindelige kort. Så man får bare hele tiden de samme common kort, og man kan være meget, meget heldig at få en shiny. Og dem er der altså 122 af, så det er virkelig, virkelig et dyrt sæt, hvis man skal have et fuldendt sæt. Men lad os prøve at se... Men vi har fået nogle nice ting, det er slet ikke det. Men vi har en Galarian Surfaced, vi har en Amazing Rare Reshiram, vi har en Cinderace V-Max, vi har en Lapras V-Max, det er nok de to bedste pulls. Blipok Shiny, Dragosalt Shiny, Reverse Holo Celebi ligegyldig, Crobat V-Max, Full Art Birdkeeper, cool nok. Vi har en Frostmoth, og vi har en Delmice V, og en Didi i Holo Rare. Så, altså, vi har fået et af de kort, jeg egentlig sagde, vi ville chase. Jeg er glad nok for det. Det her, det er helt klart det bedste kort, vi har fået i dag, synes jeg. Men, skal vi åbne flere, eller hvad? Hvad siger folk?
Skal vi blive ved med at chase den Charizard, eller skal vi bare give op og så chase nogle andre? Ej, det er fandme whack at give op. Jeg ved det ikke, men hvad synes I? Tusind tak, fordi I så med derude. Hygge rigtig meget. Pet.